den fjerde dag. Vi er på 8. sal. Hvor er der? Jeg skal sørge for at tælle på den her. Kan det dufte? Nej, sådan set ikke. Kan du stikke næsen ud igennem duft? Den fjerde. Åh, det dufter dejligt. Jælder mad. Ja, rabis, tror jeg. Ja, det dufter. Der er et eller andet korianderagt i munden. Jeg har ondt i maven. Der er logo. Hvorfor er logo med det? Er det også sådan med mig? Ja, det er det. Ja. Det er så nemt at komme ind med et brækjern. Er du klar over det? Ja. Jeg var lige. Så alarmen burde sidde der i stedet for. Det kunne være, at jeg skulle købe en alarm dertil. Jeg tror, de har børn ved siden af. Hjælp mig. Overboen, det er hende, der hader mig. Christine kan få et vælge. Nej, det er tyrker. Christine er... Ja. Hun er ikke til farvebørn. Det kan ikke hurtigt blive lavet op på, for det var jeg heller ikke. Du er ligeglad. Din første ven var... han hed Mohammed i børnehaven. Nej, vuggestuen. Christoffer. Nej, det er i Hessensgade. Du havde Mohammed først. Vi har endda billede af ham. Jeg kan godt huske ham der, at jeg boede på Blomstrup med. Hvad fanden var det, han hed? Sikkert også Mohammed. Har du ur? Han hed Sa'el eller et eller andet. Ja, der var den. Sa'ir. Sa'ir. Så ja, det tror jeg. Så kan man ikke tillade sig, vel? Det er når det er 10 minutter over, man kan tillade sig. Mange værelser i de der. Den yderste er det samme som mit, tror jeg. Og så er den der lidt større. Men den der, der kan jeg huske, Ronny sagde, den er anderledes end alle de andre. Undskyld, hvis jeg gør dig forskrækket. Hej, hej, Dennis. Hej, jeg er Svend. Nå, det er sådan, ja, det er ikke. Skal du kigge på det? Så stod det i min egen tanke. Ja, ja. Det er her, der lugter eller nej, det er... Okay, de har stillet kaj af. Jeg kan lugte kaj. Nå, oh, den er den. Godt eller dårligt? Godt, for den anden, jeg kigger på, den var brun og orange. Okay, ja. Ja. Yes, jeg kan lige gå rundt og danne et indtryk. Ja, det ligner min lejlighed. jeg bor... på fjerde etage. Ja, ja. Men det er vel mig, der skal dække kunderne til. Er det ja, desværre. Ja. Det er jo en million. Men så... altså, det er bedre end det andet, fordi det var, som sagt, orange, og det ville jeg ikke kunne male. Og det er ikke andet, for du bruger nogle af rødderne til. Hvorfor er det blevet dækket til? Det er for skidt. Jeg kan forestille mig, at hvis tapeten var slukket eller andet. Det er ikke skændt sådan. Nej, det er ikke på grund af sådan. Det er ikke sikkert. Heller ikke det der? Nej, det er støv. Okay. Jeg har været rundt og tjent bare grund. Det skal lige siges, at jeg er den nye søgningsleder her i området. Jeg har først lige startet her for en måneds tid siden, så jeg kender ikke så meget til de skændesvangsager. Ja, jeg har hørt det. Jeg er lidt forberedt, må jeg så sige. Men jeg kan fortælle dig så meget, at jeg har været inde i vores register og kigge i forbindelse med de skændesvangsager, der har været registreret gennem tiden. Og der har ikke været noget på den her lejlighed. Det tror jeg nemlig heller ikke, ja. Fordi dagen, der har boet her, har aldrig nogensinde glad over det. Og det sagde jeg til ham, som sagde, er der andre lejligheder? For jeg var jo over i... Ja. 28, nej, nummer 30, 30 og jeg så bare skimmelsvamp der, og det havde han ikke set, men det, så siger han, så kan du ikke bo her. Ja. Så jeg kender dig andre steder, så siger jeg, 8. men den skal lige gennemgås. Ja. Men han ringer jo ikke, og jeg siger, nej, der er skimmelsvamp, eller de vil bare ikke have mig herude. Men, yes. Men jeg sagde til ham, der har aldrig, hun har aldrig klaget.
og vi snakker, han snakker jo i vaskeriet. Det er jo så måske positivt, at du har noget at snakke med, med hende på bordet her, ikke? Fordi så kan du i hvert fald få bekræftet, at der ikke har været skilt for mig. Så det virker også som om, at hun har boet meget pænt hende på bordet, kan jeg se. Ja, og der nu er så... ved jeg jo også mere om, man lufter ud, og man gør, altså jeg luftede ud, men jeg vidste ikke de her ting, som jeg har lært nu, som, altså jeg har sådan, du ved, åbning til alle møbler og sådan noget. Nu gør noget andet, end jeg har gjort. Nå, altså i forhold til at holde væk fra ydermure og alt det her, for at der kan cirkulere noget luft og alt det her. Ja, jamen, fint nok. Det har du styr på. Ja. Der er nogle små ting i lejret ud, som jeg lige bemærkede, da jeg var heroppe. Jeg har ikke selv været med til synet, men jeg lagde mærke til her. Der er mangel på olie på overfladen, og det får vi lavet. Jamen, det er bare for at sige, selvom at du siger, at det gør ikke noget, så får vi det lavet uanset hvad. Og det er den gamle. Tusind tak. Ej, det er en fed udsigt. Ja, her. Ja, det må man sige. Den er fede, der nede. Christine begynder at græde, men det var sødt for hende. Men det er stadig den brede. Det er fordi, det nye materiale er blevet købt. Det er noget værd. Du kan ikke engang tørre rent. Nå, okay. Også ude i køkkenet. Ja, roligt. Vi kommer til det. Bare roligt. Køkkenet, det er... Vi har ikke fjernet badekarret, vel? Nej, det er det stadigvæk. Åh, tak. Ej, det er det gamle. Nej, det er okay. Hele det der arrangement her, hvor der mangler låge og alt det her, det skal jeg nok love dig for, det kommer i orden, inden du flytter herind. Det skal vi nok sørge for. Og det jeg også så, det var herude. Det er jo meget pænere end mit, så jeg fordi er... Er det det? Ja, det er det, jeg krakulerer. Jeg har skændes fra, vi er syge begge to. Og... Okay. Det der gulv, det får jeg også i orden. What? Jeg ved ikke, om du kan se, der sidder kalk rundt omkring. Det hvide, hvis du tager, jeg kan højst sandsynligt tegne mit navn her, som du kan se nu. Det skal vi nok også få fjernet. Stadig pænere end det, jeg har. Hvad siger du? Det er stadig pænere end det, jeg har. Hold op. Altså, det er jo endnu pænere. Ja. Jamen, jeg kan ikke se... Skal du også høre, jeg kan forstå for det hele. Nu er jeg først lige blevet sat ind i den her situation for nylig, så jeg kender slet ikke alt det, du har været igennem, men jeg kan forstå, det har været sådan lidt... Det har været lidt voldsomt. 3 år i flyttekasser. Ja. Ved du hvad, jeg tænker, det der stenbadekomfur, det skifter vi til keramisk komfur. Det vil sige, du får sådan en glasplade i stedet for. Så du får en ny komfur? Et helt nyt komfur. Jeg ved ikke, om du ved med keramisk, det er jo... Det fik jeg også, og den eksploderede. Men det var fordi, at dem, der lavede ny køkkenbord, de kom til at hive i ledningen. Oh. Og jeg kunne se det på farven, og jeg sagde det til dem, at det ikke er farligt. Nej. Og så vendte jeg mig om, og så sagde det kapum. Okay. Men det kan have noget at gøre med installationen, eller de har formentlig nok ikke fået den sat ordentligt på, eller sådan noget. Elektrikerne kunne se, at de havde kommet til at hive den ud. Okay. Så det var rigtigt det, jeg havde. Men altså, du vil ikke have noget imod et nyt komfort, vel? Nej. Hvem ville det? Jeg er glad for alle de skuffer, der er. Det må I ikke fjerne. Nej, det skal vi nok. Det skal nej, der er de gamle. De stjal dem fra mig nemlig. Jeg har én. Der var nemlig 4, da jeg flyttede ind. Jeg fornemmer det her, det bliver meget godt. Ja, fordi nu ligner det, jeg flyttede ind til. Så jeg er glad for, at det ser ud. Altså, jeg kan ikke lide de nye køkkener. Ja. Fordi de der overflader, man kan ikke tørre dem af. Ja. Jeg ved ikke, hvad han har valgt. For noget materiale. Ja. Jeg er lidt bange for det der køkkenbord, om det er det samme. Nej, det er det ikke. Jo. Det kan jeg se. Er du sikker? Det er det samme materiale, men det er ikke den samme. Altså, det er ikke den samme. Nej, det er rigtigt. Den er mere ro. Ja. Den er meget mere ro. Den er helt anderledes. Hvad var der med den anden bordplade? Den her. Ja, den begyndte at gå op for bordet. Ja, den gik op. Er det så fordi, at der har været et hak i, og så ryger vand ned? Det er jo som regel der, hvor det bobler op. Ja, men vi havde ikke vasket op eller noget, for vi havde ikke fået køleskab eller noget. Så vi havde kun lige taget lidt vand, så vi kunne ikke forstå det. Og jeg fik bare skæld ud. Men jeg fik da ny køkken igen. Og det var altså noget, og så kommer der gummi, men der er igen kommet ting. Det kan... Held og lykke, når du kommer derned. Okay. Altså, nu er jeg jo i gang med at savsøge. Fordi jeg har jo mistet rigtig, rigtig mange ting. Det er jo tøj, der var i væggene. Der smuldrede frityrekrydden. For vi var jo nødt til at flytte. Min datter blev simpelthen så syg. Så vi har jo været på kvindehjem, på krisecenter. Jamen, vi har været alle mulige steder henne. Og så flyttet hjem. Og nu er vi flyttet hjem igen, og min datter er i gang med...
okay. Ny inhalator og hovedet. Jeg tror, at den her bolig vil være den helt rigtige for jer, jeg kan også være helt ærlig. Lugte, at det er anderledes. Ja, der er i hvert fald ikke fugtigt her. Ja, der er ikke noget fugtigt her i luften her. Men til gengæld har der ikke været kondensvand siden den 22. december. For jeg går jo og filmer døde beviser, ikke? Så, og det undrer mig, at der ikke har været det. Jamen, det kan være i forbindelse med vejret, vejrskiftet, at det måske, altså det er på ydervæggene, så vidt jeg har forstået. Eller hvordan? Eller ja, det er alle steder, der altid har været kondens, der bare... Og han sagde det, fordi vi to mennesker laver 100 liter kondensvand. Ja. Men jeg tror, det er værre. Og så nogle steder har de gjort det ordentligt, men jeg tror faktisk, den maleren, der har lavet en øpperbøb og nogle tømmer, fordi, hvad hedder de der, karme eller lister, de er poppet ud. Nå, okay. Og vi har jo ikke været hjemme i nogle måneder, så da vi kom hjem, så kigger vi på dem i gulvene og dem i karme. Om ikke andet, det er i hvert fald mig, der kommer til at stå med den bolig, som I fraflytter derovre, så det kommer der helt styr på. Men det er jo så heller ikke jeres hovedpine længere, kan man så sige. Ikke? Så det er jo fint. Er det muligt, at man kan have køleskab? Hvad hedder sådan en? Støvsuger? Ja. Vi kan lave det, ligesom du kan have det. Det er det eneste. Fordi så får vi bare fjerne de hylder der, og så lave en stor skabslåge, tænker jeg, eller et eller andet. Ja, det er det eneste. Hvis der er to skabslåger, der er kun én, kan jeg se. Og så er der et problem med... Tømmeren hørte ikke rigtig efter, hvad jeg sagde med, at jeg har et kæmpe køleskab. Ja. Så spørgsmålet er, om vi kan få den her? Nej, den duer ikke. Den er gået stykker. Og nu kan jeg heller ikke få ledningen op, fordi at der er en eller anden kommunemenneske, der har taget ledningen, så den er kommet bagom. Okay. Problemet er, at han målte, og jeg siger, kan du ikke give 50 mm hver side? Ej, jeg har styr på det. De var tre mænd om at få skubbet den ind, så gulvet også gik i stykker. Jeg var skidesur, for det var et splinter nyt gulv, Martin havde bestilt til mig i rigtig flotte farver, og jeg passer på den. Ja. Men hvordan de får den ud? Det jeg tænker lidt her, det er, at det er næsten lige før, at jeg først vil bestille tømmer eller tømmersnedgang til at komme og lave det, når vi har køleskabet stående her. Ja. Det er jo noget med, så vi har forstået, at vi skal hjælpe med at flytte boligen, eller hvordan hænger det sammen? Ja. Jeg fik at vide, at I betalte, men nu er det jo kun fire vej op. Ja, det er jo så heldigt for det, ikke? Ja. Ellers så kan jeg gøre det, at har I en reservenøgle op til jeres lejemål, eller i forbindelse med, hvis vi skal op og tage nogle mål af køleskabet, hvis han kan lave det, inden vi begynder med flytningen? Det har jeg først i morgen. I morgen kan jeg få fat i den. Ja. Nej. Kan du? Ja, du kan låne min, når jeg er. Kom lige så langt om min søn her. Du skal nok få igen. Jeg skal bare lige være sikker på, at han får det rigtigt. Er der nylon på? Godt. Der er to nøgler, men man kan se, der er altid farver på min. Men I burde have, fordi I gav mig sølvfarve nøgler, og jeg laver aldrig sølvfarve nøgler. Det kan godt være. Det er egentlig bare for at være sikker på. Ja, men så har du... Sikker på, at vi har. Ja. Fordi så gør vi det, at jeg bærer tømmer, fordi jeg sætter alt det her arbejde i gang med det samme. Ja. Fordi jeg tænker, jo hurtigere I kommer her, jo bedre. Ja, især hunden er syg, og jeg ligger med migræne konstant, og min datter. Det er mest ting, jeg er bekymret for. Fordi hun er født med sådan forsnævret rør og så. Okay, ja. Det var da også uheldigt. Ja. Ja. Nå, men det er jo rigtig positivt. Er det sådan, så I på nuværende tidspunkt kan sige ja til den her bolig? Ja. Fordi jeg kan ikke, så melder jeg det tilbage, fordi det var noget, vi også skulle have fremvist. Jeg kan se, der er ikke det, alt det, som der var, da jeg flyttede ind. Ja. Og jeg så det, men jeg troede bare, det var skidt. Ja, noget, der var skidt her. Ja, jeg vidste ikke, det var skimmelsvamp. Ja. Det er senere hjemmehjælpen, der fandt ud af det. Ja, ja. Jeg er syg, så jeg får noget hjemmehjælp. Ikke? Okay. Og det blev ved med, hvad skal jeg? Og kom igen. Kom tilbage. Ja. Ja. Men fordi så gør jeg nemlig det, at så behøver vi nemlig ikke at lave fremvisning på den anden. Nej. Eller den var det i 30'eren, tror det var. Ja, ja, det var det. Så melder jeg det tilbage, og så får jeg egentlig sat alt det her i gang, så vi kan få... Så I meget, meget hurtigt kan flytte ind. Ja, det er de gamle. Tak, univers. Jamen, jeg er bare glad for, at det er det gamle. Ja. Altså, ja. Fint. Og det er synd, de der kårer i hjertet. Der kan ikke bore. Nå, den er på den. Det er bare på den anden side. Jamen, det er jo helt perfekt. Den er også. Og der er to låse til, eller hvad? Det er der, ja. Det er, fordi alga kræver to låse.
Der er faktisk næsten det hele der, kan jeg se. Ja, det er, ja. Jeg kan også se, at der er flere sæt nøgler her. Jamen, jeg har også alarmen på min, og så to. Ja. Ja. Men det er Alka, der siger, at hvis man vil have boligsikring, så... Så skal der være det. Ja. Ja. Udover, at de har ikke set den der... Og den der bagudgang, ja. Det er... Men jeg tænker på at sætte alarm på, så... Men altså, lige nu er alt i pap. Næsten alt i papkasser. Ja. Vi har mange 10 kasser. Jeg tænker, hvis nu i forhold til flygtning og flyttemænd, er der noget med, står der noget med køkken, eller står der noget med et eller andet, eller skal vi bare begynde at placere det op her på midten, så I selv kan begynde at rykke ting frem og tilbage, eller hvordan? Jeg har godt nok skrevet køkken, bad, Nå, det har du skrevet, ja. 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 Men så fik jeg at vide, at jeg måtte ikke rykke reol. Sofaen er infesteret. Det har jeg fået at vide for lang tid siden. Det burde ham der vildere at vide. Jeg bliver nødt til at... Ja, hvem er det? Det er min søn nemlig. Ja, så tag den heller. Ja. Lukas? Kan du høre mig? Lukas, jeg ringer lige tilbage til dig. Jeg er lige midt i et møde. Ja, det ved jeg godt. Jeg var nødt til at slukke den, fordi jeg er lige i et møde. Jeg ringer lige til dig. Lukas, jeg ringer til dig lige om 10 minutters tid, ikke? Det er godt. Hej, hej. Det var det, du skulle have været, hvis det ikke var for din dumme far. Nå. Ja, men jeg tænker, har I nogle planer om i forhold til, hvornår I forventer at være flyttet ind her? Jeg ved ikke en dut, fordi vi lader være at tale med mig. Så det er gennem advokaten, som ikke har skrevet en dut til mig. Det var sagsbehandleren, der lige pludselig skrev til mig. Okay. Men det, Viller skrev, er, at jeg måtte ikke flytte mine møbler. Det må jeg så sige faste ting. Før det var blevet saneret, og det stod han for. Godt. Men hvordan, det ved jeg jo ikke. Det snakker jeg med Michael om. Ja. Ja. Og sofaen, den må ikke, fordi at de havde gjort den rent af to omgange. Jeg har en fornemmer af, at den, det er den, der stank. For det er den, siden jeg flyttede ind tilbage, jeg kunne bare lukke den. Okay. Og jeg tænkte først, det var bioriet, så vi ringede til sådan et institut. De sagde, nej, bioriet lugter ikke, og det gør ikke en syg, for jeg blev ved med at have det dårligt. Ja. Og så slog det mig, at dyrene var den, der blev mest inficeret. Altså, de mistede pels og fik sår på kroppen og kastede op. Og det, jeg tænkte, hvad sker der her? Men det er jo dem, der lå på sofaen mest af tiden. Min datter, så kommer der skimmelsvamp inde hos hende. Jeg putter hende ind i stuen, og så bliver hun bare syg. Og så vidste jeg bare, at det er i sofaen. Så nu har jeg stillet den op i væggen, så der ikke er nogen, der sætter sig eller ligger på den. Okay. Men den er inficeret. Så jeg ved ikke, hvordan man sanerer. Det er der nogle eksperter, der kommer til at vurdere. Ja. Og sådan en udtalelse, som du lige kom med der, er jo meget vigtig for sådan nogle mennesker at vide. Men det kommer vi til på et tidspunkt. Okay. Men jeg ved, at Michael han er sat meget ind i sagen omkring det her. Men det, jeg tror, jeg forventer, det er, inden for 14 dage, så har vi faktisk rykket det hele herned. Hvis jeg skal være helt ærlig. Okay. Så det er fordi, nu tænker vi, nu vil vi gerne have den her sag overstået. Ja, det vil jeg finde. Ja, det vil også være rart for jer at komme ind et sted, hvor I kan begynde at følge et hjem igen, ikke? I stedet for at ligge og... Det er der også. Det er 3 år, hun har ikke haft venner på besøg og været syg. Ja, det er jo lidt, Så. Men hvad var det, jeg tænkte på? Jeg mangler 10 flyttekasser. Ved du hvad, det skal jeg nok sørge for. At du får et eller andet sted fra. Det må vi lige finde ud af. Ja. Jeg tænker nemlig også, det flyttefirma, der kommer, at de måske kommer med nogle flyttekasser også. Er det noget, I skal bruge lige nu her? Jeg kan godt vente en uge, fordi jeg skal jo pakke resten i poser og det. Okay, men det er jo fordi, det tænker jeg, at det er vigtigt, at du fortæller mig nu, hvornår du forventer, at du er klar til, at flyttemændene kan komme, fordi så kan jeg nemlig melde det tilbage, så vi sætter det i gang. Jeg forestiller mig jo også, at nu sætter jeg håndværker til at lave de her ting, og der skal jeg måske lige bruge en uges tid, så passer det måske meget godt med, at der kan flyttemændene begynde at flytte det her. Altså nu er jeg selv syg, og jeg har ikke nogen, der kan hjælpe mig, fordi de arbejder alle sammen, og det ene og det andet. Okay. 2 uger? Ja. 2 uger? Ja. Jeg er ked af det. Jeg ved godt, du har første dag, men... Nej, det er ikke helt ondt. Det bliver lige skubt. Det er begge to første dag igen. Så. Yes, er det sådan, vi gør det? Så om 2 uger fra i dag. Ja, jeg skal lige høre, er der ingen lys udover? Fordi jeg kan nemlig ikke finde ud af at hænge lys op. Så er det der skyder. Det prøver lige at høre Michael om i forbindelse med den flytning. Om det er bare flytning eller også er opsætning af lys. Fordi jeg ved, at mange af de flyttemænd, de kan nemlig gøre forskellige ting. Man kan bede dem om. Ja.
Så det finder vi lige ud af. Har I meget belysning deroppe? Sådan noget, der skal sættes op? Nej, jeg har brugt julekæde. Så da min overbror og jeg, vi havde en krig, så sagde hun, at jeg var luder, så jeg havde 7 mænd, der ringede på. Ja. Men så den hævde jeg ned. Det var da sgu meget fint, at komme væk fra hende. Ja, men når hun er, når vi er blevet gode venner igen. Nå, okay. Hun dukkede ikke op til, hvad hedder det? Fredensmælingsmøde. Men nå, okay. Vi holder hinandens dør. Ja, sådan noget konfliktmælding, ja. Ja, så ja. Nå, men det var altså noget. Nej, det er bare 2 lamper, der, ja. Men der er der lys i køkkenet under? Der er ikke lys i køkkenet, har jeg set. Okay, så det er køkkenet, der skal have lys først. Ja. Ja. Fordi der lige nu står vi med en standardlampe og flytter rundt, så ja. Okay. Men det er også flot gulve og ja. Ja, det er faktisk ret pænt herude i forhold til den standard, jeg har set her. Så skal du ud og se en altan? Det er faktisk en flot udsigt. Åh, oh, shit, jeg skal rydde op i altanen. Ja. Det er jo mit køleskab lige nu. Åh, gud. Er det dit køleskab? Ja. Det er. Nå, fordi den er... Nå, ja, okay. Så. Hvem er gået og kigge? Gå den tage. Nej, jeg sagde ikke før, at det, jo, jeg har papir på. Jeg har været så uheldig. Nej, jeg har bare været så uheldig, så jeg tør ikke tro på noget før, at... Ja. Oh my god. Ja. Der er en dansk lymfande, hvis du har lyst. Ja. Åh oh, gud, kan Manfred finde mig? Jo, det kan han godt. Hvad er det de her ved? Undskyld, er det... Hvor er min altan? Den er dernede. Ja, den med al mosen. Det ved jeg ikke. Hvad er det de her ved? Rosmarin. Nå, rosmarin. Ja. Okay, jamen... Ej, hvor er det flot. Ja. Altså, det gør ikke så meget, altså. Ja. Okay. Det... Vi kan også bare notere det, hvis det er. Det er op til jer selv. Hvad synes du, Christian? Hvad vil du gøre? Men okay, jeg skal dø her. Jeg vil tage den her. Nej, jeg mener olie. Jeg vil tage imod hans tilbud. Og lad den gøre det. Hvis du ikke selv skal betale det, så... Vi betaler det. Okay, så siger jeg tak. Ja, yes. Hvad er det for en lød? Åh, det... hvad er det? Jeg tror, det er en forlænger til noget. Er det internet? Hey, det ligner det faktisk. Nej, den duer ikke. Den duer ikke mere. Det der, det er det nye. Er det den gamle? Ja. Det der er det nye. Fordi at næsten alle måtte lave ny design, så jeg kiggede ind ad vinduerne for at se, hvordan andre gjorde. Ja. Men... Er den derovre, der sidder derovre, er det sådan en gammel? Ja, og grund til, at UC ikke kan pille den af, det er fordi nogle af signalerne er stadig der. Okay. Men fordi de sidder der, så har der været masser af støjsignaler, også på grund af nye antenner, så de kommer ind og sætter sådan nogle dubbedutter på. Ja, ja. Altså min dubbedut med. Ja. Så, men de har der ikke en... Nej, vel? Jo, det er faktisk en helt måde, rigtig måde at gøre det på. Jamen, jeg tænkte på, duer den så, hvis jeg putter min data på? Ja, ja, det skal den gøre. Hvis ikke den gør det, så skal vi nok sørge for, at den gør det. I skal jo have mulighed for at kunne tilgå data. Jo, okay. Og TV. Ja, og el og alt det, det, ja, det, ja, det er over. Yes. Godt. Jeg putter bare. Nå, men det glæder mig i hvert fald, at jeg er glad for lejligheden her. Så skal jeg, der skal jeg også blive vide, jeg er ikke engang sikker på, at jeg kender jeres lejlighed, men det kan jeg lige skrive ind til mig selv her. Altså adressen til jeres, så jeg ved. 4 til højre. Hvad hedder den? 23A, 4 til højre. Og A4. Nej, det skal jeg lige vende mig til. Ja. A4 til højre. Højre, løgner. Fint. Yes. Ej, hvor det sønt var, at du skal overtage alt det der. Se, du har sådan en, så du kan se, hvor meget det har jeg også derhjemme. Jeg står og holder øje hele tiden, så det ikke går under 40. Ja. Så er du sindssyg. Jeg er blevet helt hys med det der. Kan jeg godt forstå. Det er en relativ luftfugtighedsmåler, den der. Jamen, det har også været for at bevise, at jeg ikke har dummet mig, så jeg har... Ja. Den er ikke under, den er ikke over. Ja, ja, ja. Så
Godt. Det er jeg glad for. Ja. Nå, men, så har vi en plan. Hvad siger du? Det er fordi, de har skåret min af, og den går helt op til loftet. Det er ligesom i gamle dage. Ja, ja. Jeg er bare glad. Der skal bare lidt polyfylder her. Så. Ja. Tusind tak. Ja, velkommen. Vil I gå ned først? Jeg skal nemlig ind og tage nogle billeder. Er det Hansen, eller? Erik Hansen, så er det. Ja. Er det sådan, at jeg kan få en anden dørskilt? Fordi det lyder som om, det er en afrikaner. Ikke, at jeg har noget mod afrikaner, men det lyder som om, det er en afrikaner, der bor der. Af Koko Christensen. Altså dit navn? Ja. Kan det? Nå, du mener selve ordet? Altså, at man... Skiltet, ja. Der står af Koko Christensen. Er det fordi, man har forkortet det? Ja. Ja, okay. Nå, det finder vi to bare ud af ved indflytning. Ja, ingen problemer i det. Ingen problemer i det. Og alle, der kommer, de griner, fordi, hvad fanden er det for et navn? Ja, nogle forkortede navne er lidt uheldige, kan man sige. Ej, min lillesøsters initialer, det er KKK. Ja, det er forfærdeligt. Ej, det er ikke så heldigt. Skal den ikke lukkes? Ja, jeg skal ind. Okay. Jeg skal lige ind og tage nogle billeder til håndværkerne og sådan noget. Yes, men thank you for it. Ja, og... Og vi tales ved, tænker jeg. Og så håber jeg på, at det her det går glædende. Så der er en lille proces endnu, men vi skal nok komme der. Ja. Så det er godt. Ja, tak for det. Ja, lige meget. Hej. Han var så. Han var pikke fedt. Okay. Så skal vi bo i Okna. Og han virkede meget flink. Ja, og han ved, der er problemer, så ja, tiden er over. Men den er hvad? Hvad var dato? 4. Ja, 24. Den 4. Nå, undskyld, 4. Undskyld. Ja. April. Er det ikke maj? Nå nej, det er rigtigt april.